Velkommen til Netbarns cocktailkursus. Så er det en daiquiri, der er blevet tid til. Ikke en frozen daiquiri, men en daiquiri classic. Og vi bruger en shaker her. Og vi skal simpelthen lige bruge nålebær og en 5 cl rom. Lys rom her. Og to. Og den driller lidt her. Og den sidste. Sådan der. Så er der 5 i. Så skal vi have 2 cl lime. Eller simple zero. Og den var der. Og endelig den sidste ingrediens. Den er meget simpel, den her cocktail. 2 cl friskpresset lime juice. Upsi. Den bare fyldes op med is. Så. Eventuelt husk, at hvis man skal lave mange på en gang, så smider man bare det ekstra antal i, og så slipper man for at smide så meget is i hver gang. Så man kan på den måde lave en 4 daiquiris ad gangen, og det gælder alle andre cocktails. Lige så. Så tjekker vi den her. Så skal vi bruge et løb. Så skal bare en... Jeg husker, at den skal ordentligt på. 8 sekunder. Sådan der. Så kan vi bare sætte tunen af. Det smager nok. Og så hælder vi simpelthen bare den her ned. Den har sådan en dejlig, lidt dejlig frisk look. Med limejuicen, som giver den der selvfølgelig. Og så har vi sådan en limeskive her på. Hoplavmøger, jeg smider to på.